Har du fundet fars støvler? Hvad? Hvor er du fin. Ja. Kan du sige far? Far. Ja. Far er på arbejde, ikke? Fik du dem på? Ja, hvad var det? Hvad er det for en? Er det nuller? Ja, nuller. Nej, du behøver ikke tage det hele, du. Far? Ja, det er fars. Kan du vinke til mor? Hej. Er du mors dreng? Må jeg få en mysser? Må mor få en mysser? Hvorfor ikke da? Mis. Må far få en mysser? Vil du godt give ham mysser? Ja, det kan du gøre, når han kommer hjem, ikke? Kan du sige hej, far? Nej, far er ikke kommet endnu, skatter. Kan du vinke?